Ja, ikke? Hvor er det heldigt, for jeg har sådan set også fået et brev fra jer. Og her står jo side op og side ned. Hvad er det egentlig, jeres bedste kan? Fuggesy. Fuggesy, og det er jo ikke bare syg som, hvis man skulle have en knap i. Nej. Men det her står nemlig listen, og her står faktisk, jeg kan sy dåbskjoler, jeg kan sy brudekjoler, jeg kan sy dåbekjoler, jeg kan sy thailandske dragter, jeg kan sy festkjoler, jeg kan sy pink silkeslips, jeg kan sy fastelavnstøj, og jeg kan sy konfirmationskjoler. Og det er i hvert fald flot. Skal vi prøve at se, hvordan det går, når hun syr? Så prøv lige at følge med mig. For her skal vi nemlig kåre ugens... Velkommen. Prøv at sidde nede nu, hvis I alle sammen her kan jeg prøve at sådan lige mingle jer selv, hvordan man sidder. Nu handler det her om bryllup, og vi har faktisk næsten ikke set på andet end brudekjoler og på de der flotte ting, som man nu får på, når man bliver gift. Ja. Men må det gøre her? Du har altid syet det, eller? Nej, ikke altid. Nå. Men jeg har 5-6 år, har jeg godt givet for alvor. Og måske mere. Måske 10. Hvorfor begyndte du at interessere dig for at syge? Fordi jeg blev syg, og så ikke kunne gå på arbejde, så skulle jeg have noget at... Du blev syg, og så ville du syg mere. Ja, så kan man godt sige det, at jeg skulle i hvert fald have noget til at bygge min time. Men hvordan startede du så? Fordi altså, der er syg, det er jo mange ting. Det startede med at syge mig en dragt. Ja. Og så udviklede det sig. Jamen, fordi at man er romantisk anlagt. Jo, det tror jeg nok. Det er jo sjovt. Ja. Det er jo mægtigt sjovt. Hvad var dit første værk? Hvad var dit første værk? Det var sådan set en dragt for mig selv. Og så var det så brugpigtjolen, som de piger der har på. Nu bliver det til det rejse op og gå ud og vise, eller i hvert fald bare stille op her, så vi kan se, måske lige derfra. Det var til min datters bryllup. Der syge træ. Ja. Og det er altså de her brugpiger, som følger med, når man bliver gift? Ja, det er det. Og så må jeg gerne lige vende jer, så vi kan se dem forfra og bagfra. Sådan. Ja. Og det er jo fantastisk. Ja, de var meget, meget flotte. Er der nogle regler for, hvordan sådan en skal se ud? Ej, den skal, jeg synes, det skal være meget romantisk, og der skal være noget med fæser og blonder og sådan alt mulige ting, der gør det flot. Og hvad så med pigerne? Kan du så mærke på dem, der sidder til, at de godt vil have det sådan lidt ekstra, når det er sådan en speciel dag? Ja, det synes jeg. Det synes jeg helt bestemt. Og det er vel også nemmere at få nogen til at gå med sådan noget lidt askepop, når det er sådan en romantisk dag? Jo, det er det da helt overgjort. Det er det da. Hvad er det så også, hvad det er nok at se det færdige resultat, den dag man går op i kirken og ser det færdige resultat. Det tror jeg nok, det er det. Men også selve arbejdsprocessen sammen med børnene er jo også sjovt. Hvad vil du selv gifte i? Det var bare ganske almindelig kjole på rådhuset, så det var ikke så spændende. Men det var ikke nogen stor rådkjole, det var ikke det? Nej, det var eller ikke det. Eller så var det netop, fordi du tænkte, at det var bare det var måske, ja, det var det nok. Det var det nok. Det var det nok. Det vil jeg tro, at du ligesom at man ville bygge videre på det. Er det så noget så langt, så nu er det rygtet, så der, at nu kommer folk og giver bestilling? Nogle få stykker. Jeg ved helst ikke alt for mig. Hvorfor? Nej, det ved jeg ikke. Det er sådan. Men jeg gør det da. Jeg gør det da. Men ikke til specielle udvalg? Ja, ikke alt for mig. Det. Går så med til brylluppet for at se, hvordan det går? Og hvordan det bærer det? Nej. Det er ikke altid? Nej, det gør jeg ikke. Man kan i hvert fald sige, at jeg synes, det er flot. Og man vil også nok sige, at det er en god ting, når man nu har sådan en bedste, der kan synes, så kan man jo altid lige gå til hende, hvis det er, man skulle giftes. Og i den anden, der vil jeg sige, at du sådan set denne uges allerbedste. Det vil jeg sige tak, at du kom. Men inden du går, så vil jeg lige overrække dig noget. Og det vil jeg gerne lige bede dig om at få gået ned mod mig. For nu får du sådan en speciel en her. Det her, det er nemlig ikke hvilken som helst, der får lov til at bære den. Det er nemlig sådan set kun ugens aller. Vi skal lige vise vinklet nu. Bedste. Sådan. Den sidder bare fantastisk. Den skal lige drejes ud. Sådan der. Her har vi så ugens allerbedste. Tillykke med det, og du holder titlen lige indtil det bliver søndag endnu en gang. Tak fordi du kom. Her er det blevet tid. Ikke til en bryllupsfilm, men til en tegnefilm.